Kære trainee, vi har Nyborg. Rigtig hjertelig tillykke med jeres optagelse på traineeholdet her i 2025. Det er mig, der er Jesper Lykke. Jeg skal være underviser sammen med en masse andre spændende mennesker, I kommer til at lære i løbet af jeres trainee-uddannelse. Lige om lidt, så skal vi mødes til modul 1. Modul 1 er lidt specielt, og derfor får jeg også lige en video, inden det modul det starter. Jeg har noget praktisk information til jer. Jeg vil gerne fortælle, hvad det er, vi skal, og hvad det er, I kan forvente at komme igennem derude. Hvis vi starter med indholdet. Indholdet på det første modul handler om, du skal lære dine holdkammerater og veninder at kende. Du skal lære dig selv at kende. Vi gennemgår noget omkring diskprofiler. Der er kommet et link til jer ud sammen med den her mail, hvor I skal gå ind og besvare en diskprofil. Bare gerne være ærlig. Det vil være det bedste. Vi skal i løbet af de 3 dage, vi har sammen, være den første dag på noget, der hedder Valsund Færgekro, hvor vi kører noget undervisning, kombineret med, at vi går ud i naturen og prøver at lave et par øvelser, lave et par sjove lege. Det er den bedste måde at lære på, synes vi, i RCC. Når de 2 dage, den første dag er gået, så de næste 2 dage, dem bruger vi ude i naturen. Og det er også derfor, jeg lige sender den her video til jer, fordi det der med tøj, når vi er ude i naturen, så er det vejret, der bestemmer, hvad for noget tøj vi har på. I skal kunne have noget tøj på, I kan bevæge jer praktisk i, der kan holde jer tør, der kan holde jer varm og lignende. Og jeg kan lige så godt sige, uanset om det er 28 grader høj sol, så er vi udenfor. Hvis det vælter ned med vand, så er vi også udenfor, fordi det kan nemlig også noget. Så sørg for at pakke lidt blandet tøj. Det område, I kan slå op på jeres vejrapp, det hedder Farsø. Der har I vejret til, hvordan det kommer til at blive. Og det er vejret, der dikterer, hvad vi skal have på. Der er lidt, når vi er ude i skoven, hvis det er sådan, I er vild med lakrids, hvis I er vild med vingummibamser, eller bruger smøger, eller snus, eller andet, så skal I tage alt med, inden I kommer. Fordi der er ingen købmand derude. Der er ingenting derude at hente. Så tag alt med, hvad du skal bruge. Kom med godt humør. Jeg glæder mig helt vildt til at være sammen med dig. Vi ses.